Du har set dem i spillet og tv-serien The Last of Us. Gruopvækkende svampeparasitter, som overtager deres offers hjerner. Svampe-zombie-apokalypsen er heldigvis fiktiv, men hjernestyrende parasitter er taget lige fra virkeligheden. Så med hjælp fra en forsker har vi fundet 7 fascinerende og grumme eksempler på parasitter, der kan styre deres svært, som var de magnetdukker. Vi starter med svampen, der har inspireret skaberne bag The Last of Us, Ophiocordyceps unilateralis. Det starter med en uheldig myre, som opsamler nogle svampesporer på skovbunden i regnskoven, hvor cordyceps hører til. Svampen spreder sig gennem myrens krop og udskiller stoffer, som overtager dens centrale nervesystem. Efter en uge bliver den inficerede myre manipuleret til at kravle op og bide sig fast i et blad. Svampen overtager kontrollen med myrens munddele for at sikre sig, at den bider sig solidt fast, så den ikke kan give slip på bladet. Det her er et billede af en rask myres muskelceller i dens munddele. Her kan du se, hvordan svampecellerne har overtaget muskelcellen på en inficeret myre. Når myren har sat sig fast i bladet, så ødelægger svampen muskelcellerne, så den sidder fast i et dødsgreb. Bagefter vokser svampens frugtlegemer ud af myrens hoved og spreder svampesporer på nye myrer nede på skovbunden. Den del har tydeligt inspireret TV-programmet. Der findes dog flere parasitter, som bruger en lignende strategi. Et makabert eksempel er nuklear polyhidrosis-virus, som rammer sommerfugle og møllarver. Virusinfektionen får larverne til at søge op i træer, hvor de bogstaveligt talt går i opløsning. Viruspartikler spredes med vinden, og samtidig drypper den opløste vært ned på plade, som så bliver spist af en ny vært. Så har vi Anthomophora moschei, der bruger en krum kombination af sex og død. Den her svampeparasit rammer fluer, og ligesom de andre parasitter, sender den sin ofre op i højden, hvorfra den spreder sin svampespore. Men svampen har et ekstra træk i ærmet. Den fastlåser fluen i en dødstilling med strakte ben og spredte vinger. En stilling, som er uimodståelig for hanfluer, som giver sig til at parre sig med fluelivet, hvorefter de selv bliver inficeret. Du behøver dog ikke at tage til eksotiske himmelstrøg for at finde bizarre hjerneparasitter, for i Danmark har vi leverigten. En lille fladorm med en mildt sagt kompliceret livscyklus. Ormen starter med at sætte sig på en myres hjerne. Om dagen lever myren sit normale myreliv, men når solen går ned og temperaturen falder, går ormen i aktion. Myren forlader kolonien og finder et højt græsstrå og sætter sig. Målet er at blive spist af en græsæder, en ko eller en hjort for eksempel. Lykkes det at få myren spist, bevæger ormen sig mod leveren, hvor den lægger æg, som siden bliver skidt ud af for eksempel hjorten. Men ormene er nødt til at samarbejde, hvis planen skal lykkes. Hvis en orm finder en myre, som allerede er inficeret, sætter den sig i stedet fast på bagkroppen og laver en beskyttende kapsel. Når myren bliver spist, er det dog kun ormen i bagkroppen, der overlever turen gennem fordøjelsessystemet. Ormen i myrens hjerne er altså chauffør for ormen i bagkroppen på myrens selvmordsmission. Næste trin er, at hjorteafføringen med æg skal spises af en snegl. Inde i sneglen udvikler æggene sig til såkaldte haleigter. Haleigterne provokerer så sneglen til at producere slim. De bliver så udskilt i små slimbolde, så de ikke udtørrer på skovbunden. Og de små slimbolde bliver spist af myrerne, så det hele starter forfra igen. Parasitter er generelt glade for at gøre livet farligt for deres vært. For eksempel Juhablorkis californiensis. Parasitten begynder sit liv i en fisk, hvor den får fisken til at svømme mere på siden, hvilket gør den lettere at spotte for en hajer. Fisken bliver spist af hajeren, som siden returnerer parasitten til havet via en fuglelort. Et lignende trick bliver brugt af toxoplasma, som vandrer fra kat til mus og tilbage igen. Katten spreder parasitten med sin afføring, som den ofte efterlader steder, hvor musen spiser. Musens hjerne bliver inficeret med parasitten, hvilket gør den tiltrukket af katteurin. Det er et dårligt valg af livsstil for en mus, så den bliver nemmere spist af en kat, hvilket betyder, at parasitten kommer tilbage til kattens tarme, og så den fortsætter den rundt og rundt og rundt. Det lyder jo næsten selvmordsagtigt, men her til allersidst skal vi se på en parasit, som bogstaveligt talt får sin vært til at begå selvmord. Og advarsel, vores sidste parasit er ikke for sarte sjæle.
I larvestadiet finder hårormen vej ind i insekter, hvor den vokser sig stor og kravler ud igen. For eksempel ud af den her uheldige knæler. Det er et helt stort problem for det inficerede insekt, er at ormen parer sig i vand, så den forsøger at få sin vært til at drukne sig selv, så den kan kravle ud i vandet og finde andre hårorme at parre sig med. Det er dog kun toppen af isbjerget. Naturen er fyldt med alt fra zombificerede snegle til svampe, der æder sit offer levende og pumper den fyldt med psykedeliske stoffer og mange andre rædsler. Så hvis du går og mangler inspiration til en horrorfilm, så kan du bare gå på jagt i naturen. Har du lyst til at se noget om dyr, der er lidt mindre gruopvækkende, så kan du jo se vores video om ål og hvorfor forskerne ikke kan regne ud, hvordan de har sex.